Glædelig jul! Eller noget. Men det er flere Halloween, men jeg blev lidt enig om, selvom vi spillede nogle Halloween maps i dag. Så jeg simpelthen taget det her juleskin på. Den er ikke brugt så meget, men jeg synes egentlig, er meget sød. Vi spiller nogle creative maps. To styks. Det ene, det er det her. Hvis man går ind her. Gunfright. Det kan godt være, mange af har prøvet det, fordi det er en del af de her challenges. Jeg vil gerne prøve sådan mod hinanden, i stedet for at bare sidde og spille mod nogle tilfældige. Det tænkte vi, det var lidt sjovere. Og så bagefter så vi igennem lidt forskellige maps, og så endte med at finde et proper map, som faktisk var meget godt. Så det spillede vi. Vi prøvede sådan et par maps, men mange af dem, de virkede ikke i det nye Fortnite. De var sådan beregnet til, ja, før chapter 2. Der var nogle mechanics, der ikke virkede, og så man kunne ikke spawn ind og sådan nogle ting. Så det blev det her proper map til sidst, og det var også meget sjovt, ja. Så I får nogle clips af det her, men inden I gør det, gå ud og køn ind i itemshoppen, hvis I lige skal have brugt nogle V-box til at købe nogle Halloween skins, inden de smutter, og jeg først kommer tilbage om et år. Bøvs. Lækkert. Med din optagelse, det er super dejligt. Men så må jeg også gerne subscribe selvfølgelig, og like videoen, og eventuelt følge mig på Instagram, hvis jeg lyst til det. Yes. Nu skal jeg snakke mere. Lad os komme i gang. Vi er fire players nu, skal jeg starte? Prøv. Der stod bare, hvor det smart. Det er fandme fedt, lige sådan nogle seje nummer med kreative koder. Ja. Inden du føler dig for sej, Bimse. Luffy har en supporter på et af kode. Alle har det. Sidst han uploadede Fortnite, det var sidste år. Hvis man bare har over 1000 følgere på fucking Instagram, kan man få en. Ja. Hvad gør du, Bimse? På det her? Hvorfor har jeg ham der snemand på hold? Så man spawner, og man får loadout. Vi har det samme loadout. Okay, det er lidt on-trade loadout. Men så er det en 2v2 map. Så, pas på. Har du ikke, kan ikke bygge eller farme eller sådan? Nej, okay. Okay, vent, vi er fanget her i en spawn, det er lort. Ah! Yeah. Go! Jeg ramte mig selv, men jeg fik Bimse. Nice. Ah! For mig! Ah, shit! Ej, jeg ved. I am the close minister. Det skal du ikke tænke på, det er. Ah, du skal også tage væk! Dang it! Okay, jeg skal lige finde ud af, hvad det går ud på. Det er jo alt for tåget, til vi kan se noget, hvornår det er Halloween. Jamen, det er fordi, det er natten lige nu. Okay, hvad er det for nogle våben, vi får? For nok, du skal den der vej. Hvad laver du? Jeg hader mig! Ej, det er ikke lige så sjovt. No scope! Hvordan? Hun rammer sin no scope. Ej, det er selvfølgelig ældigt. Ej, det er krat i mig on loco. Åh, jeg ramte igen! Jeg ramte igen! Okay, jeg ham der, han sidder der med hacket eventuelt. Nice, kønne. Godt hacket. Åh, ja. Ej, det er selvfølgelig også uældigt, at jeg rammer to no-sups. Tak, kønne. Ja, Gemtan kommer her. Så er der en bit. Oh my! Der var en for hver sin side af. Fuck, jeg er dårlig. Do. Han skal ned. Vi skal passe på, om ikke at få dem kills, for de får HP, når der er. Skal jeg løbe? Han bliver pækket. De er pækket. Nej, han er nede. Han leverer. Oh my god, jeg skal og kønne. Du er nødvendig, du er nødvendig. Double team hver gang, altså. Ja, men skal du ikke jump direkte ind i midten? Men det er jo kæmpe fremad, ja. Åh, oh, shit. Sådan det er. Så okay, kun crossbow. Skal vi prøve det? Kun crossbow. Okay. Det er bare at holde vinkler. Piu. Det kører jeg, mate. Jeg er ikke en kujon. Kønne er det vildeste. Au! Nej, der rammer altså ikke. Der rammer altså ingenting bagefter. Han er ramt. Nej, han er. Nej, så god. Kønne rammer med hack. Det er også din lille no-scope hacker. Ah, shit. Oh, get fuck. Oh, jeg skal lade. Jeg skal også lade. Jeg er lige værd. Vi ligger med at lade, mate. Nej, det er ikke. Okay. Åh, solen kommer. Ej, okay. Med. Hvordan rammer det der? Kom, ikke skud med, fondok. Det var den. Oh, så kom back. Nej! Hvad? Det er ikke med i reglerne. Der blev sagt only crossbow. Jeg har ikke fået det eneste kill nu. Ej, det var også. Ja, jeg kan godt se det. Spiser man nu. Gifler. Nej. Ej, det er fandme også godt. Rødboller. Åh, det er altså også godt. Men, hvem er rematch. Let's go. Vi har den anden gang. Nu er jeg også klar.
Altså, Bim. Oh, nu er det som G. Bim, så du skal bare have et kill, så går du bedre end sidst. Jamen det. Jamen det var det, jeg tænker. Wow, prøv du at tage. Ja. Kom han bagfra! Backstab! Hvor er min mate henne? Han har ikke været skjold. Jo, han fik, han fik sig lidt af... Bim tager flere kills end den hele sidste game. Jeg havde ikke fået 30 HP, for du kunne og fik mig. Nej! Han fik mig sgu. Skull fight! Hvornår er man inde i den anden boks? Så kom ud! Så kom ud! Tak, hello! Oh, what? Hvad er det for en tilbog, jeg skyder med? What? Hvor er hvem til henne? Åh, til lov, sgu! Nej! Han har noget dig! Han er ikke bare, jeg troede, du var en infantry. Ja, jeg vil tage lidt liv. Åh nej, han har fået liv. Ja, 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 ja! Der! Fuck, det er ikke at fight i de der bobler, det. Hvem ser jeg skaldet? Er det ikke særligt? Er du særligt? Åh! Ja, ja, nej. Får han sgu da ikke skjold? Nej! Let's go, shield baited. Hvad sætter mig? What? Hvor er Saki henne? Oh, jeg ramte ham en lille bit smule, men ikke meget, men han har nok fået alle liv. Ej, og så Bloom. Ej, okay, hvad er det her for Bloom? Yes! Hvad er det for Bloom? Wow, okay. Jeg kunne også lige en køn af ham nu. Du. Jeg har prøvet. Okay, oh shit. Jeg laser dem. Fuck, det bliver ramt. Hvem tager skaller? Oh, what? Hvad mener du? Oh, ej, han har ramt 90 skjold. Dang it. Skjold igen. Nå, det var. Wait, what? Victory. Man skal bare have 3 runder, for det er bedst ud af 5. Oh. Jeg er sammen med Blinks, tror jeg. Kada. Oi. Wait, hvorfor kan jeg ikke gøre sådan der? Åh, oh, shit. Oh. Au, Fondok, han er her. Der er dunket. Okay. Hvem sender her med mig? I'm the gooming. Han skal helt hjørnet. Vi har gæsting ind. Åh, er det nej! Det rammer jeg med. Hvem sagde bror er sneaky? Du er jo crazy med din Bloom. So sneaky. Easy Bloom, easy life. Fondok, hallo. Hopper lige hovedbomben, okay. Det er så low. Fondok også. Ja, Fondok også. Fik ikke. Nej. Dang it. Nej. Når den fortsætter med 5 games, uanset hvad eller hvad. Okay, det gør jeg. Okay. Fondok er lige over. Jeg fik et eller andet... Big pump. Pindkønne. Ja, jeg fik sådan en virusbesked ting, jeg lige skulle... Fondok er virkelig low. Okay, det havde han. Men hvad kan han bruge det til, han med, når Russia på den? Hvem sagde Boogie Bomb? Han er skattet. Han er stadig skjold. Han er low. Ind på B. Han er ind på. Ind 1. Hvem sagde lige bag mig? Wow, den er vundet. Dang it. Ej, okay, det var, hvis der var en ud at tage den på, så var det måske sådan der. Nej! han skulle lige have en chance. Godt spillet. Jeg tænkte. Dang it. Wait, hvor sidder Køne? Ja, det er jo nej, det. Nej, din lille bitch! Og Køne er lige hen mod sig. Ramte et par gange på skjold. Åh, jeg kan ikke lukke sig på dem! Jeg kan lukke sig på dem! Yes, pickaxe, man! Jeg var ved at reload min sniper, og jeg havde den på forkert slot. Oh my god. De holder mig i hovedet. Oi, pisse headshot no-scope på mig. Hvad? Jeg skal lige reload her. Køne må være low, hvis du har stramt ham. Jeg har fået 2 gange! Nej! Dang it! No-scope champion! Wait, nice! Du var dernede. Biggie! Nej, så skulle der sådan en no-scope, hvis den var lavet! What? Åh, jeg var sådan noget. Hvem til burde du? Ja, oh my god. Ej, der laver jeg simpelthen en bimse. Det er simpelthen uheldigt. Ah, det er ikke god. Den er ikke god, den er ikke god. Nu pusher du. Måske. Det er fandme fedt. Jeg så godt den sidder, mand. What, den skulle hurtigt der. Oh, nope. What? Fuck. Kønne skifter ikke mellem sin shot. Ja. Nej, så ramte du! Yes! Oh my god.
Bloom fight med en AK! Det er en, hvor han taber en boomboy. Det er i dag! Hvad? Han er så lov. Nej, fik ikke du ham? Ja. Jeg skifte min fisk. Nå. Nu. Nu. Hvordan er du død? Hvordan er du ikke død? Jeg troede du var død. Det er jo mig. Ja tak! For nok havde 1 HP! Jeg har 4 HP! Ja, jeg troede du var død, så jeg stoppede med at skyde på dig! Ja! Thank you! Heat! Let's go! Okay, tror du også pumpkin, så jeg kan klare min challenge? Ja, jeg tror det skal være Featured Islands. Fuck off! Jeg tror ikke, det men det går, hvad det virker. Welcome, start the cave! Talte det! Nej. Okay. Der hop. Oh, jeg klarede det. Hvordan falder I bare ned igennem spindelvæd? Ja. Ja. Nå, okay. Så er jeg bare blevet fucking edderkop. Yeet! Den edderkop! Den står i vejen, væk. Så dumme edderkopper. Lalalala. Ja. Nogen skal tage en ufisrolle, vi er jo bare rolig. Jeg skal nok lige på. Du skal lande på krydset, Saki! Der er faktisk overhovedet ikke noget kryds, så... Jeg har lavet kryds til dig. Jamen, er der faktisk lavet kryds? Fuck, ja, tak. Jeg blev ikke færdig med min pil. Nå. Så er det den her rage. Så det her der skal jo bare en trap. Wow! Oh, what? Jeg kommer ikke helt meget op. Nej, what? Nej, ingen er skal komme op. Åh, oh, no! Prøv nok lurer bare ind over på at bare kokke og blokke, altså. Nej, hvor var den nem. Den var faktisk kæmpe easy, Vimse. Wait, skulle man... Det kan godt være, at I lavede noget for... Nej, jeg fik coinene, man. Eat. Au! Men hvor sagde I den? Au. Hvordan kom I ned igennem det? Hoppede I ned igennem midten, eller hvordan kom I ned igennem det med spøgelserne? En cute montage. Wow, hold se, hvis vi nu trykker på M, så kan vi jo se... Groren! Vi skal passe på. Det kommer til at håndte også det der, hvem siger, hov, der var gældende. Ja. Men lad os bare tage en midtvejs score. Okay. Det er lidt tidligt. Føler I fejrer, inden den fede dame har fløjtet? Eller sunget, eller fanden er hun gør? Sorry, hun synger. Hun fløjter. Den fede dame har fløjtet? Ej, jeg tænker på, at dommeren fløjter af. Og her. Jeg skal bare. Ej. Kønne elementet, Bimse. Hvad laver du, kønne? Easy kill. Hold dobbelt V nede. Kig i chatten, hvad der sker nu. Okay, jeg kigger. Kigger du? Så du det, Fonda? Kigger du? Ja. Der var en, der døde det, ja. Jeg tror også... Jeg tror, jeg har regnet den ud, Jes. Siger jeg, nu kommer jeg til at fejle, men altså... Nå, den der dobbelt... Okay, jeg tror, jeg tager den. Den der dobbelt... Ja, sådan der. Hey! Hey, kom lige med det hul der. Det kommer bare ikke til at ske, mate. Prøv at se scoren. Bimse? Jeg synes, vi skal gå ind og bedfejle bagefter, drengen. Kuk. Hvad sagde den? Kuk. Jeg forstår ikke, hvordan I får så meget momentum på. The Pumpkin Farm. Åh, oh, shit, jeg glæder fat for ned. Fuck. Okay. Jeg rammer lige en høstak på vej ned. Okay. Det er fair nok, du bare får lov til at hit. Det kan jeg godt. Ja. Okay, der skal man bare være heldig. Mega sejt. Når man runder ned igennem det. Ah, okay. I choose the right one. Men hvad? I chose the right one. Skal man være heldig. Ja, det er den rigtige. Det var ikke den rigtige. Jeg røg tilbage til den inden, fordi vi spurgte på samme tid mig for den. Wow, okay. Ej, det var nem den her fund nok. Hold da kæft, den er nem den her bane. Ja, hold da. Men hvor er du den så? Wait, hvor er I henne, boys? Ja, jeg ved jeg ikke. Hvor er vi henne? Vi er ved næste lille. Nej, hvad fanden? LOL. Ej, det er snyd. Det gør vi ikke. Men hvordan vidste du det? Der stod en tekst lige derovre, når du kom ind ad døren. Gjorde du? Ja. Lord, der er en skib. Ah, okay. Fucking cheaters. Ja, det gør vi ikke. Bro, det er nu, jeg laver mit comeback. Nu er det de svære levels. Nu skal de først røje den. Hyt! Det er svært at se de der metal-ting. Det er virkelig nogle dårlige models. Men jeg kan jo ikke se noget, fordi den her store tide bliver en snemand, altså. Altså, Bimse tilbød dig, at vi skulle skifte skin.
Det havde det nok været en god idé. Er det, jeg lige kysser pokalen, når det er rundet igennem her? Hey! Hvem er det? Bips, hvordan kommer man der? Hej, det er klart. Wow. Ja. Nå, her! Så... Ja, jeg har fundet græskar. Wow. Jamen, det er Saki, der blokerede mig, som så... Og Bips sad op og bimse mig! Yes. Nej! Fuck are you? Okay. Kom igen, kunde. Oj, den her ser... Oh my god. Okay. Hej. Hej. Men hvad skal man her? Jeg kan ikke stoppe mig i morgen. Nej! Men der er en stadig, ikke? Okay. What? Okay, man skal... Yeet! Okay, what? Wait, hvor skal man lande? Kæft, den her bold, den er bugged. Okay. Men klarede du den? Ja. Oh, hej, kønne. Ej. Joink. Klap. Joink. I skal bare gå en lille bitte smule frem, og så gå ned igennem det hvide, så skal I til tryk A, så det kommer ud i venstre side. Hvis det er sådan noget, så tryk respawn og gør det igen. Han gjorde det faktisk. Så gør det, kønne. Okay, jeg kommer nok ikke til at first try den, men nu prøver vi lige. Det kunne være så sjovt, hvis det gjorde. Han gjorde det. Lol. Det er hende. Ja, okay, jeg er med. Lol. Så nemt. Hvem kommer I op? Ej, det er svært, hvem til. Nej, jeg bliver bouncet tilbage. Ja, du skal ikke kysse kanten. Du skal gå tilbage. Gå ikke, ikke kysse kanten. Sådan der. Ram loftet, mate. Det er vist, okay. Den er ikke nem i hvert fald. Okay, der er også der er et lille hul i den der, der spøgelse. Ja, så er det godt lige. Den er bare lige svær at ramme. Wait, what? Joink. Det er jo umuligt at se de der kanter. Ja, fordi det er hvidt på hvidt. Det er jo altid svært. Oh my god. Njom. Hvad siger du? Det var det. Prøv at gøre det igen. Njom. Njom. Hvad er det dumt? Fast as fuck boy. Njom. Dang it. Blokade. Hvad? Ej, den er uheldig, den der. Perfekt. Wow. Så jeg kunne høre den, mens jeg var død. Man kan ikke på den her time op, så den passer, vel? Det tror jeg ikke. Ja, næsten. Næsten, ja. Wow. Nej, du skal gøre det helt anderledes. Du skal jeg tror, at man kan det, fordi de går frem og tilbage på ens egen karakter, jo. Ja, yeah, sure. Så vil jeg lige pointere, at Bimsa har overhældet mig. Jeg sagde, Bimsa, du skulle passe på. Vines land in the water. Der kan man jo se en masse, kan man sige. Det siger de. Regner, mand. Oi. Okay. Jo, måske. Oi. Nej! Med sten. Yay! Coin? Nå ja, den glemte jeg også i sidste level, tror jeg. Nej. Men er vi færdige? Yay! Det er sådan level. Nej, just for fun. Just for fun, tears. Okay! What? Oh, shit! Okay! No! Easy clap. Easy clap. Der var en, der skubbet. Ja, yes, jeg tabte, ikke? En død. Honda kan vinde simpelthen. Nej. Det var 57. Ja, men... Jeg har en død mindre end tanken. Det er en skill player. What? Men hvad? Hvad ramte jeg den da? Nå. Yeah, jeg har flest, hvad hedder de der... Pumpkins. Så jeg er bare glad. Cool. Ja. Infinity, hvad er det? Nå, wow. Ja, det er dumt det her. Nej, lad mig med at skubbe. Ja tak, vi er klar. Hey.